Hold nu op. Godmorgen, skat. Godmorgen til. Vi har simpelthen fået lækkert her for familien Pedersen. Det er bare top der. Wow, har du set her, skat? Det er flødekartofler. Åh, morgenboller. Remo! Tusind tak til familien Pedersen. Vi siger tak. Hvad laver du, skat? Jeg laver fiskefilet. Først så tager man en fiskefilet. Den tager jeg lige om lidt. Men så skal den først ned i melet. Så skal den ned i ægget. Og vendes en gang. Og så skal vi have den videre over i raspen. Og så vender vi. Rups. Hvad siger du så? Jeg har lagt en plan. Hvad går den ud på? Bare nu og til klokken 1. Der slår vi mave. Og så fra klokken 1-3, der laver jeg på min blog, og Mix han gør klar til løb og tager ud og løber. Og hvad gør vi så bagefter, skal? Jamen så kommer du hjem, og så skal du i bad, og du skal strække ud. Det er vi sådan cirka færdige med klokken 4, og så skal vi lave blog om fødselsforberedelse. Vi skal til fødselsforberedelse. Online. Hjemme i stuen. Du skal teste lidt i, hvad du ved. Fordi det er jo ikke ligefrem, fordi at du var sødt interesseret sidste gang, vi så fødselsforberedelse. Men nu bliver han indlagt. Awesome plan. Og vi skal have bagkartofler igen. Det minder mig om, vi lige skal have den der kylling ud af fryseren. Det gør jeg nu. Jeg tror, jeg vil tage ud og løbe nu. Ej, vi ligger lige og hygger. Nej, nej, han går. Bliv her. Nej. Det kan være fint, altså. Nej, var du irriterende? Ej. Han går fra mig. Vi ses, kan. Hej, Sans. Hej, Sans. God tur. Skidt. Pis. Bort. Men det kan ikke gå godt hver gang, ja. Hvad er udfordringen? Alt. Min ben gør ondt, vejret varmt, tøjet forkert. Hej og velkommen. Vi skal lave noget fødselsforberedelse. Skal vi simpelthen lave fødselsforberedelse? Måske. Freja har planlagt en lille test til mig, tror jeg. Er det ikke rigtigt? Det er korrekt. Det er korrekt. Fordi jeg skal opkvalificeres på det her område. Jeg har ikke meget styr på det. Og Alma bliver født om halvanden måned. Cirka. Så jeg skal opkvalificeres. Nu kommer tredje spørgsmål. Du skal gætte, hvad den næste lyd, der kommer her. Hvad er det for en lyd? Den er sjov. Og du skal faktisk gætte, når lyden er færdig. Okay, og du har skruet helt op. Det har jeg lige lidt. Det har du nu. Det har jeg lige lidt. Er vi klar? Ja. Nej. Nej, jeg er helt bange. Jeg kan afsløre så meget, at det var ikke porno. Så hvad tror du, det her det var? Jamen, det er jo tydeligvis en kvinde, jo. Hun må være i gang med at føde. Der er vi ikke helt endnu her. Hun... Jeg tror, det som det her klip handler om, det er, ligesom når du har en sanger, der skal øve med sin stemme inden en sangkonkurrence eller et eller andet, så skal man ligesom... Og det tror jeg, hun er i gang med. Og så ligesom sige nogle lyde, som åbner op for det hele. Ja, det var et godt bud, som er forkert. Ja. Hun har en V. Men er det en rigtig V, eller er det sådan en faked V? Hun er jordmor, hun har født flere tusind børn, og hun siger, det er sådan de fleste kvinder lyder på det stat. Shit, man. Kan vi lige gøre det igen? What the fuck? Så det er, hvad du har at se frem til med mig. Så jeg tænker, at du måske har lidt mere mod på at se noget fødselsforberedelse. Jeg synes, det er sjovt, det her. Jeg tænkte nu mere i forhold til, at det er så slemt, at jeg kommer til at have det. Du bliver nødt til lige at vide lidt. Jeg bliver nødt til at vide noget, ja. Så nu er vi klar til at se fødselsforberedelse. Online. Det var alt, vi havde for jer i dag i fødselsforberedelse. Vi tjekker ud nu. Det er aften. Vi har hygget os i dag. Vi håber, I har hygget jer. God aften. Subscribe.
subscribe derinde, eller der. Alle steder. Vi sender den alle steder. Fedt, mand. Pas godt på jer selv. Bliv indendørs. Alt det der.